people for your size. That's a biscuit. Merci. Yeah. Pour le vent. Vent. Merci. Oh. No, that girl. The hair. She got the head in hair. Yo, ben no le lait, c'est d'un adère. Ja, men se da. Oi, det er biskitt. Hvorfor det er biskitt? Oi. Det er biskitt. Ja. Og det er nu, det er nu. Okay. Au. Ja, bare på lige vent. Jeg skal lige, Ja, let's go. Hvad siger du? Hvor har du været hen? Hvorfor er det sådan beskidt? Hvorfor er det sådan? Det er så beskidt i ansigtet. Let's go. No. Sit. Hvor er det sit? Nej, det er jo det ikke, det der. Nå, okay. Det er de sidste af livet. Ja, let's go.